Hey folkens, og hjertelig velkommen til en ny video inde fra Omega Server. Nu skal I bare se, hvad jeg har været i gang med at lave. Det er nemlig sådan, at der er gået cirka en uge siden sidste video, og det betyder, at jeg har haft masser af tid til at lave nogle projekter herinde på serveren her. Og det var nemlig sådan, at i sidste video fik vi sat den her projekttavle op, hvor at Anders her, han skrev, Festem, vi skal lave en by. Og ved du Anders, det kan du tro, jeg har arbejdet på. Overvej lige det her mega fed hus, der er kommet herovre. Det mangler dog lige at blive indrettet. Vi kan lige prøve at kigge på det. Jeg har bygget nogle flere ting, og jeg også fået hjælp fra min søster og min kæreste med at bygge lidt herinde på serveren, hvor vi skulle hugge en masse træ. Indtil videre så er det ikke rigtigt, fordi det her hus det blev indrettet. Vi har bare en masse skulls og alt muligt forskelligt der. Så har vi selvfølgelig en masse indgange her, og jeg synes egentlig, det bliver ret fint med lamper og sådan noget. Og så taget her, det er ret cool. Sådan der kan man sådan åbne og lukke det, alt efter hvis man lige skal lufte lidt ud. Så har vi et lille kontor heroppe, hvor jeg, det har jeg til gengæld for indrettet lidt. Der har jeg sådan et skrivebord, ikke? Og så en kæmpe stol, så der er plads til sådan en konge. Eller hvis man er en lille smule tyk. Ej, det er jeg heldigvis ikke. Men der er i hvert fald plads til, at der kan sidde op til to spillere her i den her stol, så det er ikke tosset. Men lige inden jeg prøver at vise noget mere af det, som jeg har lavet siden sidst, så synes jeg lige, at vi skal tage videoens RAM subscriber, som i dag er Lotte Nielsen. Og hvis I kunne tænke jer, at vi ligesom Lotte, der kommer op på skærmen her og får et shoutout. Så det I skal gøre, det I skal gå ned under videoen, så I kan se, at der er sådan en rød abonner-knap. Hvis I ikke allerede trykker på den, så skal jeg så lige trykke på den, så den bliver grå, for så betyder det, at I har subscribet til min kanal. Og det er altså helt gratis, altså overvej lige, det koster 0 kroner, og jeg bliver super glad, hvis I at gøre det. Så det ville være mega fedt, hvis I gad at trykke på subscribe-klokken. Eller det er faktisk ikke en klokke, det er bare en knap. Men der er faktisk også en klokke ved siden af, og den må I også meget gerne trykke på. Og trykke på like-knappen. Det kunne da i hvert fald være mega dejligt, hvis I gad at hjælpe mig. Okay, nå. Men faktisk, I skal se, hvad jeg har lavet. Og ved du, vi tager lige hurtigt al vores gear på her. Og I kan se, at jeg er i gang med at fiske en hel del. Den her fiskestange her, den har det vist heller ikke så godt længere. Åh nej. Ej. Ved du, I kan se, vi har fået opgraderet nogle af toolsene her. Vi har fået nogle rimelig gode enchants på nogle af de her diamond tools her. Fordi at vi også får fundet en del diamanter. Men noget af det, vi lavede sidste video, blandt andet den her projekttavle her. Og vi er jo gået i gang med den her, med byen der. Så vi skal lige her male det der ene skilt der gult. Så spørgsmålet er lige se en gul blomst. Kan vi lave den her om til gul farve egentlig? Det kan vi i hvert fald godt. Så ved du, vi løber lige over og markerer, at Axel, var det ikke det, han hed? Anders, okay, Axel, det var her, det var den der basen vand. Okay, det var Anders, der valgte, at vi skulle have en by. Så nu har vi markeret, at den er vi i fuld gang med. Så har vi, vores lille fiskesøger, hvor jeg fisker. Men I kan se, det larmer godt nok en lille smule. Men herover der har vi simpelthen fået en forfarm op at køre, og en kofarm. Og ved du, vi tager lige lyden lidt længere ned, sådan der. Lad os se, har vi noget hay? Det har vi i hvert fald, okay. Så det vi gør, det er simpelthen bare lige, vi sænker lige hurtigt dyrene. Så tager vi lige de her får op, og så giver vi dem bare lige gas, og så står man bare lige her og giver dem en masse mad. Og de larmer rigtig meget, fordi nogle af dem, de bliver en lille smule klemt til de dør. Og det kan godt larme en lille smule, den proces. Og så kan I se hernede i kisten, der begynder at komme uld og kød, hvilket er super duper lækkert. Det synes jeg i hvert fald er rimelig smart. Så vi får en masse uld og en masse mad og en masse læder og egentlig bare alt det, som der ligesom er godt at have hen på serveren. Så ved du, vi putter lige det der tilbage. I kan se her, vi er oppe på lidt over 3, snart 4 stacks kokød og snart 2 stacks forkød. Så ved du, lad os lige komme væk fra det der. Puha, det larmer godt nok meget, det der. Men I skal se her, udover det store, flotte hus, som der nok lige skal indrettes, så er det i hvert fald det hus i hvert fald klar, så har vi jo fået et lille hus herover også. Og det er nemlig sådan, at min lille søster, hun, det er ikke fordi hun er Minecraft-ekspert eller noget, heller ikke fordi min kæreste Trine er det, men det ser en lille smule sjovt ud, men jeg synes faktisk, det er blevet okay, især med, hun har prøvet at lave lidt detaljer med nogle af de her trapdoors og lavet lidt blomsterbed, så det synes jeg er virkelig godt gået. Det mangler også at blive indrettet det her hus, så det kunne være, at vi skulle have indrettet nogle huse på et tidspunkt. Jeg tror også lige hurtigt, vi skal sætte nogle fakler, bare så der ikke spawner nogle creepers. Ja, det er rigtigt. Hun fik sat nogle borehjoler heroppe. Ikke tosset. Ved siden af hendes hus der har Trine bygget et hus her, og der er der lavet en lille rødbedefarm herude foran, hvilket er rigtig fint. Og så man går ind i huset og ser, er der nogen ting i kisterne? Nej, det ser ikke sådan ud. Hvad med ovnene? Nej, det er heller ikke. Det er måske mest bare til pynt. Men jeg synes, det er rigtig fint, at vi begynder at få nogle huse her i byen. Og det her hus, det er faktisk allerede blevet indrettet, så vi mangler bare at få indrettet det her hus lige her. Og det store hus derovre. Og så skal vi nok bygge nogle flere små huse. Men det begynder at tage form, det her. Og jeg har nok spottet herovre i baggrunden, at der er der et eller andet stort. Og det var faktisk et rimelig langvarigt projekt.
Det var nemlig sådan, at vi har en mine herovre. Jeg kunne godt tænke mig at bygge en mineområde. Så jeg er faktisk begyndt på at bygge et mineområde her. Jeg har ligesom skiftet jorden ud til sådan noget coarse dirt her. Og addet lidt normalt jord og noget gravel og lidt forskelligt. Så det ser rigtig godt ud og får nogle forskellige teksturer. Og jeg kan se, at det der ene stykke dirt, der åbenbart vokset græs op på der. Hvis vi rykker den en tak ind. Sådan der. Whoopski, så kan græsset ikke vokse skråt op. Super. Okay, der er også noget græsset, der vokser op her. Ja, det er ikke helt færdigt. I hvert fald, det bliver mega cool der. Og så har jeg lavet sådan lige nogle stammer træ eller noget, der er blevet fældet. Ligesom det skal lige noget af det, man skal bruge til bygge med det her område. Men det, der er fedt, folkens, det er det her tårn her. Det er... Ja, jeg ved ikke. Jeg synes i hvert fald, det kunne være cool at have sådan et tårn med sådan en kran, der holder nogle af de ting, vi var nede af mine. Så jeg ligesom har lavet sådan en lille platform her. Vi kan lige prøve at flyve ud. Der kan I se her, vi lander lige hurtigt op på den her. Whoopski. Der kan I se, den her kran her, den holder en masse af de forskellige ores, vi har været nede af mine. Så det ligner cool nok. Det er for eksempel noget, vi har haft noget på jorden, og sådan ved at hejse det rundt eller et eller andet. Det giver nogle detaljer i landskabet her, at vi ligesom får bygget nogle ting her. Så vi skal have et mineområde herovre. Og det, jeg har lidt plan, det er, at vi skal have en bro, der kommer til at gå herfra. Over på den anden side. Og så skal vi ligesom have connectet sådan en lille byen derovre med det her mineområde her. Så det begynder at tage rigtig god form her. Den der mineindgang her, den skal nok laves lidt federe på et tidspunkt. Der skal måske lige laves sådan en lidt bredere nedgang sådan her, ikke? Ja, det gør jeg nok off-cam, for det er ikke så spændende at kigge på. Så har jeg fået der lidt nogle stakke af guld, lidt tilsvarende det her, som kranen herover den holder. Så jeg vil sige, jeg har brugt virkelig, virkelig meget energi på at få bygget en hel masse ting, som jeg kunne vise frem i den her video her, og det håber jeg virkelig, I værdsætter. For det er nemlig sådan, at jeg vil prøve at opnå nogle fremskridt på vores projekter i hver video, så vi ligesom kommer længere og længere. Så det begynder at tage rigtig fin form. Derudover så har vi vores lille kisterumshus et hernede, og hvis I kan høre det, så piper det lidt hernede, fordi vi har simpelthen fået nogle mega, mega søde fugle. Vi har fået en blå papegøje. En rød papegøje, som har faktisk nogle lidt farver bag på dens hale. Det synes jeg er ret flot. Og så har vi en grøn papegøje. Og den grønne papegøje var den, jeg fandt først. Og det var ligesom den, der matcher mit skin. Altså et grønt skin. Okay, nu har jeg godt nok lige lidt blod på mit skin. Det er ikke så godt. Men det skal jeg nok få fjernet nu efter den her video her. Fordi nu er det vist ikke Halloween så meget længere. Eller der er det faktisk den 31. Så lige en dag mere eller to. Men jeg får faktisk brug for jeres hjælp, folkens. Fordi vi har 1, 2, 3, 3 papegøjer. Og I ved, tre papegøjer, det betyder tre navne. Vi skal simpelthen finde på nogle navne til de her fine papegøjer her. Og vi skal nok også bygge et lille hus til dem. Indtil videre, så har jeg... Jeg vil ikke sige, at jeg har fanget dem, men jeg har lavet et midlertidigt hjem til dem på den her diamond block her, nede i kælderen her. Så hvis nogen af jer har nogle rigtig gode navne til nogle papegøjer, så synes jeg bare, I skal prøve at skrive dem ned i kommentarfeltet. Så kan vi prøve at se, hvilke navne det er. Og det er nemlig sådan, at jeg kunne godt tænke mig at have en masse kæledyr, så i det store hus... Vi har herover, der skal vi have indrettet det hus, og så tænker jeg, at vi skal rykke papegøjerne derover. Og så på et tidspunkt, der kunne jeg altså godt tænke mig, at vi fik en kat og en hund. Fordi altså, det ville give rigtig fin mening. Jeg kan godt lide kæledyr. Og Det der får der ikke. Åh ja, forresten, Brian han sidder også inde, så derfor I kan se nogle gange i chatten, han sover. Eller noget lignende. Han er vist også inde og bygge lidt. Men det her får ikke. Kan det virkelig være, at det slupper ud af den der farm der? Det tror jeg ikke. Ej, det er nok noget, der spawner naturligt. Ved du, jeg tænker lige hurtigt, at vi tager en stack kokød. Det tager vi lige hurtigt med ned i kælderen, for I kan se, jeg har kun 5 kartofler tilbage. Det er ikke meget med. Så hvis vi lige tager alt det her kokød her, og lige sætter over det, så burde vi have en masse omgang med. Vi sætter det op ind der. Så tager vi lige lidt kul fra den her oven her. Butter det ind der. Og vi kan se, at vi havde lige smeltet en masse jern. Ej, vi kom level 30. Luksus. Jeg skal sige, det er ikke fordi, vi mangler noget. Vi skal nok have enchantet en bedre økse. Jeg har endda sat sharpness på den, fordi at jeg bruger den også som våben. Det synes jeg fungerer rigtig godt. Og så har vi, lad os se, vi har vores andre tools her. De mangler bare for efficiency 5, så er de egentlig perfekte. Og mending selvfølgelig. Så vi skal nok på et tidspunkt have lavet en lille mending villager. Og 19 buffer, det tænker jeg lige, vi snupper, så har vi i hvert fald en god omgang med. Men I kan se, vores kiste her, der havde jeg jo sådan 3 rækker her med raketter, fordi det kom Brian fra Danmark og donerede. Men det er simpelthen sådan, at Judix, han har en shop i Spawn, som jeg synes, vi skal prøve at tage forbi med nogle af de her diamanter her. For jeg kunne altså godt tænke mig at få købt nogle flere raketter. Og i mellemtiden, mellem de 2 sidste episoder, der har jeg faktisk hjulpet Husum inde på serveren, Alexander Husum.
Det var nemlig sådan, at han løb rundt uden et par vinger, og jeg synes, det var en lille smule synd for ham. Så jeg hoppede til end, og jeg har desværre ikke lige fået det optaget, men jeg hoppede til end. Så fløj jeg rundt dernede i lang tid og kæmpede mod alle de der farlige shulkers, og okay, shulkers, det er faktisk ikke så farlige igen. Jeg skal se spawn, hvilken vej er det? Jeg tror, det er den her vej. Det finder vi hurtigt ud af, fordi der var ikke så langt til spawn. Og der var det, det var det godt. Men jeg kæmpede rundt nede i, jeg fløj rundt nede i end der, og jeg fandt endelig et skib med nogle vinger. Så jeg fik faktisk skaffet nogle vinger til Alexander Husum, og det blev han rimelig glad for. Så det kunne i hvert fald lige fint, hvis jeg lige havde haft et klip af, donerede dem til ham. Men jeg satte simpelthen bare en kiste op i hans base, og så fik jeg doneret sådan et par vinger der til ham. Så det kan være, at I kan se over på hans kanal, at han reagerer til, at han åbner sin kiste eller noget. Men Julian og jeg, raketter. Pris per barrel, det er en diamant. Okay, det var ikke meget. Lad os se. Det er ikke engang, fordi vi har plads til det. Hold lige, hvis vi tager sådan en hel inventory der. Whoopski. Så har vi jo ikke plads til... Åh nej. Prøv lige vent. Vi skulle have haft... Prøv lige slash home. Home. Vi skal se... Har vi ikke en ekstra shulker box et sted? Det har vi der. Okay. Så den her shulker box her, den bruger vi til raketter. Sådan der. Og vi havde 30 på os i forvejen. Perfekt. Snupper vi den der igen. Og vi tager de 8 diamanter. Så går vi lige tilbage. Sådan der. Og jeg kunne egentlig faktisk godt tænke mig at høre jeres mening om det der med, at vi har commands på. Det der med, at vi kan skrive slash back, og vi kan skrive home. Mere, vi bruger ikke game mode eller noget. Oh, det ser lidt fjoltet der. Betaler. Nå, ved du, vi putter en diamant ind i for det, vi har betalt, og vi putter også lige en som drikkepenge. Men som jeg vil sige, det var, at jeg godt tænke mig at høre jeres mening, hvad I synes om commands. Er det lidt snyd, at vi kan komme lidt hurtigere rundt? Eller gør det videoen bedre, at vi ikke bruger mega lang tid på at løbe rundt til de forskellige ting? Det kunne jeg godt tænke mig at høre ned i beskrivelsen. Og forresten, så kan I se her, der står nogle skilte her, der står, en vogn er fyldt med græskar, er blevet leveret til Omega. Tag en gratis chokobox med græskar, hvis det lyster max. En par spiller glædelig Halloween. Og jeg gætter på, det er Judix, der har lavet den her, for jeg så en thumbnail på en af hans videoer, at han har lavet sådan en vogn her. Så ja... Jeg tænker, det er ham, der har lavet den, men er der simpelthen, der er simpelthen græskar i alle dem her? Hvad med den herinde? Kan man åbne den? Kunne man godt, okay. Jeg tror ikke, man kan åbne den nu, når der var, sådan en halløj indover. Prøv lige at vente, er der også i den der? Det er der sikkert også. Nå, ved du, jeg tænker lige så godt, vi kan tage en enkelt med tilbage. Man ved aldrig, hvornår man skal bruge så mange græskar. Så vi har en shulkerbox med raketter, og vi har en shulkerbox med græskar. Lad os se, vi skulle næsten lige hurtigt snuppe den røde blomst over, lige for at lave shulkerboxen rød. Den med raketterne der. Så kan vi da huske, hvilken shulkerbox det er, vi har alle vores raketter i. Nu har jeg jo været så produktiv off-cam, så jeg tænker også lige, at vi skal prøve at være lidt produktiv i den her video her, ved at udover vi har fået vist alle de forskellige ting, så skal vi også lige lave lidt. Så jeg tænker, at vi prøver at tage lidt forskellige materialer på os. For jeg tænker, at vi skal prøve at lave nogle af de der stier der. Og jeg skal sige, coarse dirt, spruce planks, jeg tror faktisk bare, det er det, men vi kan eventuelt tage nogle lanterner med. Yes, lad os prøve at komme afsted. Det er nemlig sådan, at vi har de her stier her. Jeg ved ikke, har jeg brugt gravel i dem? Det ser ikke sådan ud. Nej, jeg har bare brugt forskellige brune blocks. Så vi skal simpelthen have tilsluttet huset derovre. Åh nej, ved du, det går lige op for mig, at vi har det her knap så fine jord. Okay. Ved du, vi bliver lige hurtigt nødt til at tage noget normalt dirt. Sådan der, vi smadrer lidt det. Så sætter vi lige hurtigt nogle fakler. Sådan der. Så kommer der ikke alle mulige slemme mobs, der kan risikere at springe vores sted her. Og apropos springe, I ved vores farm herovre, ikke? Imens jeg var ved at bygge den her forfarm der, så kom der en creeper og sprang sådan det hele ud. Så alle køerne, de løb fri, ikke? Og jeg var ved at gå bananas, for jeg var sådan lidt, okay, jeg har næsten lige bygget en hel forfarm op, og så kommer der simpelthen bare en creeper og springer det hele op. Og det synes jeg ikke var særlig sjovt. Så det var en lille smule træt af. Så sådan omkring en kvarter senere, sådan til næste nat, der kom der en creeper mere, mens jeg var over for at give mad, der sprang. Både så alle fårene og alle køerne kom ud igen en gang til, så af to omgange, der nåede alle dyrene at undslippe. Det var rimelig intens. Jeg føler lidt, at de der dyr der, de har arrangeret et eller andet med, at en creeper lige skulle komme og springe det hele op, så de kunne flygte eller et eller andet. Det virker lidt som aftalt spil, men ja, sådan er det nogle gange inde på Minecraft, det der med creepers der, de lever lidt deres eget liv. Det er ikke altid, de varer så lang tid, fordi så vælger de lige pludselig bare at springe sig selv i luften og ødelægge alt muligt andet, og det er altså ikke særlig sjovt. Men lad os se, vi skal en sti her, og jeg tænker, den bugter sig... jeg tænker, vi laver den herover, at den går derover skråt.
Så ved du, hvis vi laver, at den ligesom går videre her, så prøver vi at bygge den lidt, laver ligesom formen der, så kan vi altid justere den bagefter. Sådan der, så tænker jeg, at vi laver den sådan, så det ligner egentlig, at den går den her vej om her, herom, for jeg kunne forestille, at vi skal gøre noget mere herom. Så vi gør klar til, at den kan fortsætte den der vej, men vi gør også klar til, at den går lidt herover hen. Sådan der, så stien, den ligesom kommer til at dele sig i to der. Det tror jeg bliver meget godt. Så lad os se her, vi skal lige fjerne den torch der. Så gør vi det der, bum bum bum. Sådan der, yes. Okay, så har vi noget af det her, de her planks og det her coarse dirt. Og det skal vi nok lige have implementeret. Men lad os lige prøve at kigge, hvordan vi har gjort tidligere. Okay, vi har, lad os se her, vi har coarse dirt og planks på sådan en to bred sti cirka. Okay, og de er placeret lidt hulter til bulter. Så ved du, hvis lige prøver at trykke, nej ved du, det er fint nok. Så lad os lige prøve at sætte nogen lidt rundt omkring. Høj, der har vi en cave dernede, den skal vi lige passe på ikke at falde ned i. Sådan der, vi sætter lidt af de her planks her, og det der. Og det jeg synes er smart ved at bruge planks og det her coarse dirt, det er ligesom, at det er nogle brune farver. Så at vi sætter dem ligesom i en farve, der minder om det, der allerede er, så synes jeg, det giver sådan en god balance. Det er ligesom, vi har brugt grå farver hernede til den her cavevæg her. Det synes jeg også matcher meget godt. Sikke en fin sti her. Jeg fik lige færdiggjort stien her og addet sådan tilfældigt detaljer her langs kanten her. Så det begynder at se rigtig, rigtig fint ud. Og det ser også ud til, at græsset det vokser, så vi kan rent faktisk begynde på at udvide stien den her vej her. Hvilket er, det er rimelig fint, det er rimelig fint, ja. Og I kan se her, at stien går simpelthen hele vejen hen til huset, og jeg mangler lige, at der vokser lidt græs over, for at jeg lige kan, ja, hvad hedder det, hvad kalder man det overhovedet, det her, når man gør det her? Man fjerner vel græsset på en jordblok, men jeg ved ikke helt, hvad man kalder det. Vi kalder det bare græsfjerning, så der skal lige vokse noget græs, for vi bagefter kan fjerne græsset, hvis det giver mening. Og nu har vi jo trods alt lige fået en masse græskar her, så hvad vil lige hurtigt skulle pynte op med at lige sætte et enkelt græskar her? Og er det ikke bare at sætte det sådan der? Tag en saks og klippe et ansigt. Yes, og så gør vi det her ved, at vi sætter sådan her og en fakkel. Så kan vi forlyse det. Det kan vi godt, jack-o'-lantern. Cool nok. Og bum, nu har vi simpelthen fået et græskar ude foran vores hus. Og jeg tænker, i næste video her, der vil jeg have fået flyttet alle tingene ned fra kælderen der. Ej, det er godt, at vi stadig har noget kistrum dernede. Eller et eller andet lignende. Men vi får i hvert fald flyttet mange ting over i det her hus her. Og så kommer det her til at være vores nye hus, hvilket jeg ser rigtig frem til at flytte ind i. Men folkens, det var alt for den her video her. Så hvis I kunne tænke jer at se nogle flere videoer ind for Omega-serveren her, så smid lidt like på den her video her. Og husk at skrive nogle navneforslag til de her søde, søde og flotte papegøjer vi har. Det kunne i hvert fald være mega, mega luksus. Og så må I bare have det godt, indtil vi ses i næste video. Vi ses, folkens. Ciao.